Hvad laver du? Hvad var det? Det var et slow motion. Den brækker sig. Drenge, jeg skal gå nu. Jeg skal ud og tatovere en myre. Okay. Så vil jeg ud og knæppe bænkebidder. Jeg giver mave til. Han død. Død flaske! Han død. Assassin's Creed. Assassin's Creed. He's a dead. Ninja! Drenge, nu vil jeg bruge Hadouken til at knalde jer væk. Jeg er i kop. Er du klar? Jeg er i kop. Tid til ultimativ ninja fight. Tid til ultimativ ninja fight. Kommer du? Put your hands up. Jeg ved, det er en græs, der dræber på et hug. Kryds 9, 8, 5, 6, 7, 8, 9. Rundt. Du kun. Don't kill me! Hadouken! Hadouken! Han har flasken. Undskyld, vi larmer lidt. Og Thiesen må gerne lade være med at filme.